2, 1, nu! Jamen, se, det er sådan her, ikke? Det er klart Gustav, der vinder. Hvor er det grimt, det der. Han tager styrer og Det kan jeg godt tage længere. det kan godt vise sig, Manicure coolsten. skal jeg tykke hurtigere? Anders, jeg kunne godt nå det. 3, 2, 1. Jeg skal også tykke dem på det. Og der siger Gustav, skal mange gå til syge. Nu er det for helvede, mand. Bare tænk på, at du spørger ham. Slå! Og du er klar over at høre på, David. Det er vi bare altid. Det er ikke klar. Hvad siger din far? Og Maddie er også... Kom, Maddie. Tyk hurtigt. Ja. Altså. Er færdig? Hold kæft, mand. Jeg er fandme styv til det her. Nu er man næsten. Man skal skygge imens. Det skulle da noget, at være god til. Okay, så jeg har tabt, eller hvad? Hvad, mand?